Der er ikke meget ved at se fodbold i regn og blæst. Med Goal Shelter kan et 8-mands fodboldmål hurtigt konverteres til en tør og lun publikumstribune. Opsætningen er let og tager under 5 minutter, selv i blæsevejr. Goal Shelter giver masser af plads til hygge og skaber god stemning blandt spillere og tilskuere. Samtidig er Goal Shelter en fantastisk mulighed for at promovere klubbens sponsorer. Vil du og din klub også skabe god stemning på sidelinjen for spillere, tilskuere og sponsorer? Kontakt Goal Shelter. Vi gør en god kamp bedre.